Jeg sidder her med Laura, der er erfaring fra psykiatri. Og Laura, hvis nu du skulle sætte et par ord på, hvad man kunne gøre bedre på den forebyggende del i forhold til psykiatrien, hvad skulle det så være? Altså i bund og grund er der jo rigtig meget at gå i gang med. Men noget af det, der i hvert fald kunne have hjulpet mig, det var det med at være dygtigere i den udredende del. Hvor at man sikrer de rette diagnoser, hvis der er diagnoser fra start. Og ja, det med at lytte mere og mere til familie og dem, der er tæt på, og stole på, at det er dem, der kender barnet eller den unge bedst, det tror jeg er en vigtig forebyggelse. Hvis så vi skal kigge lidt på selve behandlingsdelen, som du også har noget erfaring med, hvordan kan man egentlig gøre det bedre her i Nordjylland? Man kan, og det er jo også et stort mål, men mindre tvang. Tvang er noget, der har ødelagt allermest for mig, og i nogle tilfælde også unødig tvang. Og så tror jeg desværre igen, at man skal blive bedre til at lytte til de pårørende, og til hvad de ser og oplever derhjemme. Og så mangler der jo nok hænder, der mangler tid, sengepladser. Det er jo noget, der er svært at ændre sådan lige nu og her, men jeg tror på, at hvis tiden og ressourcerne ikke var så pressede, så var der også bedre behandling til de patienter, der er. Så hvis man skal konkludere lidt på det, så hører jeg dig sige, at det både handler om at inddrage familien, altså civilsamfundet, langt bedre, både på det forebyggende, men også på det behandlende, og så simpelthen investere mere i fagpersonel, om det er sygeplejersker, eller om det er læger på det område. Ja. Hvad så med efterbehandling? Fordi der er også en tid efter, at man ikke måske er på psykiatrisk afdeling, hvor man selvfølgelig kan diskutere, at der ikke stadigvæk en behandlingsdel, men her tænker jeg på den dag, der kommer efter. Kan du fortælle lidt om, hvad kunne man gøre bedre der? I bund og grund er jeg måske den lidt forkert at spørge, fordi jeg har jo valgt alt fra, altså alt kommunal støtte, og har også valgt psykiatrien fra, så man kan sige, jeg valgte selv at stå fuldstændig på egen ben. Hvis man ikke er ligesom mig, så tror jeg, der kunne være noget som nogle opfølgende teams ude i kommunerne, der sørger for, når man bliver udskrevet, at man ligesom ikke så bare falder imellem de stole, der er mellem hjem og indlæggelser, men at de står klar til, hvad gør vi så nu? Om det er et bostøtteteam, der er specialiseret i udskrivelser, eller hvad det er, det ved jeg ikke. Men det der med, at det ikke bliver så opdelt mellem hjemme, kommune, psykiatri, ambulatorier, at det hele ligesom smelter lidt sammen, så alle ved, hvad der foregår, altså alle de fagpersoner, der er omkring en.